Hazel. Tillykke med sejren. Tak. 4-0 igen. Ja. I forhold til Hammerum-kampen, synes du, der var lidt mere modstand i dag, selvom det blev det samme cifre? Ja, de havde mere kvalitet. De havde meget mere kvalitet, og de var faktisk også bedre på bolden og sådan noget. Jeg synes faktisk, de var bedre i første halvleg. Vi skal bare have scoret fucking mange mål i første halvleg. Jeg ved ikke, vi brænder, jeg ved ikke, 5-6 chancer, men så banker Daniel lige ind med venstreskøjten. Det kommer nok også på film. Det er 5 minutter godt banke ind. Og så gik det 2 minutter, og så scorede vi på en af dem, som er vi egentlig skal score på. Så. Man kan jo sige, at den her kamp, hvis nu I ikke får scoret der i lige tæt på første halvleg slut, så står der 0-0 til pausen, og så har Tjøring faktisk en fin anden halvleg start i store dele af første halvleg, fordi at man har vinden i ryggen, og så kan de komme lidt længere frem. Så det kunne godt have givet et andet kampbillede. Jo, 100%. Altså, det var så vigtigt. Det tror jeg også, at det var, at de også forblev. Det var så vigtigt, at vi lige fik banket minimum en inden halvleg der, fordi vi har fandme fortjent det. Ja, og som du også siger, at de første 10 minutter anden halvleg, det var presset. Det jeg vidste vi også godt, fordi det var, at de fik vinden med. Og jeg sagde bare til midterforsvaret, at det var, at de bare skulle falde lige lidt længere ned, og så skulle jeg nok også stå ude og kunne sweep det hele væk. Og det endte også med at blive The Torben Show i dag? Ja, det gør det da. Hold kæft, mand. Han skylder sgu da bare, jeg gør han ikke det. Var det ikke hat-trick? Jo, var det ikke det. Så skal han sgu da bare. Ved han egentlig godt det? Det finder han ud af. Det finder han ud af, ja. Tillykke med sejren. Tak.